Hej, kæreste fantastiske du. Jeg synes, der er lidt mørkt, men lige derude, der er solen. Velkommen til. Jeg vil spørge dig, er du udbrændt? Og ved du, hvad det indebærer at være udbrændt? Skal vi se, om der er noget lys i dem her genspejl. Så er du udbrændt, og hvordan ved du, om du er udbrændt? Velkommen til. Jeg hedder Sanne Filo, stifteren af hjertekriger.dk. Jeg har skabt det her kæmpe online-univers, hvor jeg har samlet al den viden fra dengang, jeg var udbrændt, havde kroniske smerter, PTSD, begyndende autoimmune sygdomme, havde dårlig hud og allergier, og gigt og to spiseforstyrrelser. Alt det har jeg samlet i et kæmpe online-univers, mens jeg også har været behandlernes behandler i 16 år. Jeg hjælper sensitive med at stoppe med at kæmpe imod dem selv og have en krop, der er i kamp, til at komme i fred og ro og harmonere og balance med dem selv, deres fine hjertes sandhed og den her fineste, fantastiske krop og ikke mindst adfærd. Så hvad er tegnene på at være udbrændt? Du har en træthed, der bare er der, uanset hvad end der sker. Men kæmpe træthed er altså også et begyndende tegn, eller et tegn på begyndende cancer. Det er forstadiet til cancer, og det er, cancer ligger heroppe, og inden der, så ligger der alle de her autoimmune sygdomme. Der ligger stress, og der ligger udbrændthed, og hvad ligger der nedenunder? Der ligger traumerne. Traumer, svigt og overgreb nede fra barndom, der ligger nede i vores bækken og underliv. Og så omkring vores navleområde, der ligger der udbrændtheden, og så ligger der, undskyld, først så ligger der stressen. Så hernede, der har vi navlen. Hernede under har vi alle de her store, forfærdelige traumer og svigt og overgreb, som går hånd i hånd med det tidligere liv og vores sjælelektier. Så her har vi navlen, så heroppe over, der ligger stressen. Hele dit mave- og tarmsystem, der er aldrig at ro på, som går direkte op og påvirker hele dit nervesystem, der kører op og ned. Så det er stressen først, som fører til udbrændthed, der ligger her. Det hører til det at bo i den tredje dimension. Det kan du læse mere om inde på min hjemmeside, hjertekriger.dk. Og det er selvopoffrelsesplanen. Og det er det at bo der, der fører til udbrændthed. Så udbrændthed er den her enorme træthed, der bare bliver ved med at være der. Det betyder også, prøv at se her, jeg holder vejret, ikke? Jeg flyttede mig lige. Det er altså ikke mig, der er skulderpadder, eller der er puff i den her. Træthed. Men du prøver også at gøre en masse godt for at få dig op igen, og så falder du ned igen i din udbrændthed. Det vil sige, at du prøver en masse, men det virker ikke. Og det betyder også, at du går ud og arbejder lidt og går tilbage, og så falder du ned. Du kan ikke opretholde din energi. Du kan ikke opretholde dit fokus. Du har ikke noget overskud, handlekraft og vilje. Du er gået i stå. Så du har lidt, du er faktisk også det, når du er udbrændt, som jeg kalder at være bundløs. Fordi al energi fiser ud af dig. Fordi du er i så stor mangel med dig selv. Det er udbrændthed. Du er kæmpemæssig mangel. Du har brændt dit lys i begge ender. Ikke? Du har brugt alt, hvad du kunne af de øvrige ressourcer. Du har misbrugt dig selv, krænket dig selv. Udøvet måske ligefrem overgreb på dig selv. Du har tvunget dig til at gøre noget, der ikke var dig i din egen essens. Og ikke mindst er du også tjekket ud af din krop. Du er ikke forbundet til din sjæl, så livet gør mening, eller giver mening, og du kan ikke hele dig op. Det er der mange få mennesker, der ved. Du kan ikke blive healet op, når du ikke har din sjæl hentet hjem på pladser og til steder og nede i din krop. Et er at komme ned i din krop. Men din sjæl skal også hentes hjem, for at din ånd kan folde sig ud, så du kan gå i gang med at hele op. Et andet tegn på det at være udbrændt er også, at der er rigtig, rigtig mange kvinder, der igennem mange år har latent udbrændthed. Vi kan også en udbrændthed hænger også sammen med Epstein-Barr-virus. Så det er, at det begynder at komme ud i verden. Vi leger, at du er udbrændt. Du er gået helt ned, ikke? Så begynder du at finde en ny norm. Prøv at se, hvor langsomt mine hænder hæver sig. Okay, det går okay igen. Jeg må tilbage på arbejde. Der er ikke nogen kritik, men det er sådan, det foregår blandt andet. Ja, jeg skal tilbage på mit arbejde, og
Du bliver også meget forsigtig, du bliver meget tøvende, du bliver meget tilbageholdende, og du har det ikke godt med høje lyde, du har det ikke godt med krav, og du kan ikke altid finde ud af, hvad der er op og ned. Det er udbrændtheden. Du prøver at komme tilbage, men du er blevet ødelagt. Lydene er for høje, lydene er for høje, kravene er for høje. Du kan næsten ikke overskue noget som helst. Din tolerance, hvis der overhovedet er nogen, er så lille. Det er udbrændthedstegn. Men det er jo også stresstegn. Stress kommer før udbrændtheden, så hvad er stresstegn? Lad mig lige starte der. Stress, det er, at din popcornhjerne, den kører rundt, når du går i seng. Din hjerne kører, når du skal sove. Din krop summer. Det hele, det kører på dig, og det ved mange kvinder ikke, at det er sådan hos dem. De ved ikke, at de er i stress, men det der, det er stresssymptomer. Du kan ikke sove, det er stresssymptom. Du kan ikke tabe dig, det er stresssymptom. Du kan ikke koncentrere dig, det er stresssymptom. Du er ikke vedholdende, det er stresssymptom. Du er ikke rigtig glad, du prøver. Det er også et stresssymptom. Igen, du kan ikke falde til ro, det vil sige, du kan da ikke sove. Du kan ikke komme ned og aktivere det parasympatiske nervesystem. Det er stress, der gør det. Det parasympatiske nervesystem er det, der tager over, når du og jeg begynder at spise, så fisser alt blodet ned til vores mave. Og der skal vi sidde stille i den tid, og mindst 20 minutter bagefter. Så bare det, at du ikke sidder ned og spiser dit måltid mad, og giver din krop og fred og ro til at lade alt blodet gå ned til maven og genoplade. Det gør, at du ikke er i det her genopladelighedsmåde. Du kan ikke genoplade dig selv. Så stress er det, der er årsagen til, at du er udbrændt, at du har været stresset i for lang tid. Så stress kan vi godt tåle kortsigtet. Stress kortsigtet er god og kan også gøre os stærke, men vi kan ikke blive ved med at være i den her stresstilstand. Der er fandme edderkopsvind, du. Skal du se? Og hvorfor ved jeg så alt det her? Fordi jeg er ikke bare sensitiv. Hvis du kunne se den anden hånd, så er jeg kæmpe fucking gigantisk sensitiv på godt og ondt, og jeg er det, der hedder super mega højfrekvent, og det er der nogle kvinder, der har hørt mig sige, så det prøver de også at sige, men de ved ikke, hvad det er. For det vil kræve, at de har en kæmpe, kæmpe dybde, de forholder sig til. Så når du har stress, så kan du ikke sove, du kan ikke finde ro, du kan ikke koncentrere, du kan ikke finde dit fokus, du bliver utålmodig, du bliver sådan her. Men stress kan også være at blive vag, svag, passiv og doven. Så det var den ene ting omkring udbrændthed. Det var stressen. Så udbrændtheden er også, at intet du prøver virker. Du bliver ved med at falde tilbage. Du prøver at gå tilbage på arbejde. Men du ved godt, at stressen og udbrændtheden ligger hele tiden deromme. Så du har svært ved de høje krav. Du har svært ved de høje lyde. Du har svært ved at skulle forholde dig til for meget på en gang. Du bliver nemt overvældet. Det er symptomerne på slitage, der har fundet sted over længere tid. Der er udbrændthed. Så hvad gør du? Det er meget, meget sjældent, at du kan selv komme dig fra din udbrændthed, fordi din udbrændthed ligger i dine celler. Nu har jeg sådan forholdsvis stram, lederet hud, men dengang jeg var udbrændt, der var mit bindevæv slapt. Det er også et tegn på, at du er udbrændt, at du er udkørt, du er udtømt. Dit bindevæv er slapt, og dine muskler er slappe. Så skal du altså lige huske, at som 35 år til 40 år, og deroppe efter, der forsvinder mere og mere af vi kvinders muskelstyrke. Jeg har samtidig tænkt, jeg er 46, og fanden er mine muskler blevet af. Okay, så står jeg der og træner og tager armbøjninger, og så kommer det, og så har jeg det godt igen. Så det er også en krop, du har lavet stå til med. Du har lavet din krop gå i forfald. Du tjekker ud af din krop. Du behandler den ikke godt. Du er passiv og fraværende i din egen krop. Det er også en del af det. Men du må heller ikke ud og træne og motionere hårdt. Så nu vil jeg lige sige 5-10 punkter. Hvad du ikke skal gøre, når du er udbrændt eller har stress. Du skal ikke træne hård træning. Fordi det aktiverer dit sympatiske nervesystem, hvor du er oppe og forbruger energi. Det duer ikke. Det er det regenerative og genopladelige og genopbyggende træning, du skal have gang i. Træning, der giver dig energi, og det kan være gåture, det kan være svømning, det kan være sauna i de kolde bade eller vinterbadning. Nej, tak til mig.
Det skal jeg ikke, du. Du skal holde dig væk. Du skal stoppe. Når du er udbrændt eller er stress inden for den her kategori, så skal du ikke tjekke ud af livet, tjekke ud af samfundet, tjekke ud af din krop og blive væk, svag, doven eller passiv. Eller lade stå til. Det dur ikke. For så gror det fast på dig i sådan en grad, at det kan tage op til mere end et årti at gøre dig fri af det. Du skal sætte dig det mål, jeg vil være stressfri eller udbrændthedsfri, og det er det, min online forløb kan hjælpe dig med. Du kan sjældent fra hvor du er nu med den viden, du har, gøre dig selv udbrændthedsfri eller stressfri. Og jeg har været udbrændt det meste af mit liv uden at vide det. Jeg har haft PTSD det meste af mit liv uden at vide det. Ja, der går mange år faktisk, før jeg finder ud af det. Og jeg har også haft kroniske smerter i mere end 10 år. Og det er alt sammen fra helt dengang, da alt det her, det er der. Min udbrændthed, min posttraumatisk stress, min gigt, mine to spiseforstyrrelser, min autoimmune begyndende sygdomme, de er der fra jeg er 25 til jeg er 28 år. Men da jeg er 28 år, der ender jeg i en kørestol, der kan mit indre ikke mere. Så jeg begynder på den her kropsterapeutiske og spirituelle udviklingsrejse, hvor jeg begynder at finde ind til de værktøjer, som jeg har brug for, da jeg begynder til at læse til kropsterapeut. Så al den viden, som du har brug for at komme ud af din udbrændthed, for at kunne genoplade og restituere og rejse dig helt op, for det første skal du vide, at din udbrændthed og din stress, den sidder ikke kun i hovedet eller i dit nervesystem, som er dybt, dybt, dybt komplekst og sammensat. Dybt, dybt komplekst sammensat. Nej, stressen og udbrændtheden sidder også i hele dit mave- og tarmsystem og helt nede ved dit bækken og underliv. Og det sidder i hele din celle, i din cellehukommelse og din celle-DNA-struktur, som jeg kan hjælpe dig med at få sluppet. Så når du vælger at investere i et forløb hos mig, som kan gøre dig et af mine online forløb, som kan gøre dig udbrændt, så får du session med sideløbende hos mig, af mig, fra mig, til dig. Lige om lidt, så gennemgår hele mit online forløb og univers en kæmpe operation, hvor jeg skal have lavet det hele om, hvor jeg skal have fundet nye navne til det. Så jeg har sådan et forløb, der nu kommer til at hedde Stans ulykken, forlagt udbrændthed og stress bag dig, med mit 12-dages online-forløb. Og prisen stiger fra 1. januar, så ræk ud. Book en samtale hernede under den her video. Book en uforpligtende gratis samtale hos mig af 30 minutters varighed. Så kan jeg fortælle dig, hvad forløbet går ud på. Så kan vi tale om den rabatpris, du får. Og så kan vi sammen, du og jeg, også tjekke ind i, om det er det, du har brug for, eller et af mine andre forløb. Book den her uforpligtende samtale. For udbrændthed er der kvinder. Jeg har jo haft tusindvis af kvinder igennem i min klinik, både under min fysiske hænder via telefon, hvor jeg har lavet traumaterapeutisk arbejde via dem, jeg har uddannet online, og alle dem, jeg har undervist online, og dem er der til tusindvis af fantastiske mennesker og primært kvinder. Og rigtig, rigtig mange af dem er stadigvæk udbrændte. Dem, der ikke har fået sessioner hos mig. Fordi det hjælper ikke med, at du har din udbrændthed, og forsøger at gå ud og finde en ny normal. Den gamle normal var måske her i det her kæmpe høje tempo. Men du går ud i livet og bliver forsigtig og tøvende og bange for at få tilbagefald, så du holder igen på dig selv. Du er bange for alting. Det er en af bivirkningerne ved udbrændtheden. Det er, at du giver op, du resignerer, du bliver apatisk. Verden bliver sort-hvid hedder det, og grå. Ligesom jeg plejer at sige, er du sensitiv eller er du depressiv? Ikke? Udbrændthed er ikke at spøge med, fordi og stress kommer først, så kommer udbrændtheden, så kommer de autoimmune sygdomme, og så kommer canceren. Canceren kommer ind af to årsager. Laden står til, og stagnation og stress, som er stærkt forbundet. For stress er med til at gøre dig fastfryst i en tilstand, hvor du hverken kan tabe dig, eller lære noget nyt, eller kan ændre adfærd, eller noget som helst. Og mit online-forløb, Stans ulykken, forlagt udbrændtheden, og stresset bag dig, som kun løber over 12 dage, det hjælper dig med at komme ned i din krop, mærke dig selv, lære krops. Hvad skal jeg kalde dem? Du lærer nogle rigtig, rigtig fine kropsterapeutiske teknikker til at forbinde dig til den her fineste krop, som er din mest dyrebareste og vigtigste ressource. Det er din krop. Din krop fortæller dig altid, hvordan du har den.
Og når du er udbrændt, så er du i mangel. Et er, at du er stress, så er du ikke i en overlevelsestilstand. Og der må du ikke være for længe, for så går du ind i den her store mangeltilstand. Så udbrændthed er en mangeltilstand i for lang tid, i en kamp- og overlevelsestilstand for lang tid. Og der er ikke nogen mennesker, der får stress ud af det blå, bare lige sådan her. De er blevet mindet op i lang tid om at sætte farten ned, regulere deres kost, regulere deres aktiviteter og begynde at lære at restituere dem selv. Men hvordan restituerer du? Det er ikke ved at være passiv og tjekke ud og lave ingenting og se Netflix. Eller gemme dig bag dine børn, træk vejret igennem dine børn eller gennem din partner, der skal løfte det hele for dig. Eller tro, du kan handle dig ud af det. Ved du, hvordan du virkelig i din essens genoplader dig selv, restituerer og får fyldt dig selv op igen? Book en gratis afklarende samtale og lad mig lære dig, hvordan med mit 12-ugers stands ulykken, slip fri af din stress og udbrændthed. Jeg hæpper på dig. Tak fordi du så med her i dag, og læg endelig en kommentar. Jeg vil elske at høre fra dig. Namaste.